Og vi går live lige om et lille, lille bit øjeblik. Og hvis I er derude, så kan I jo skrive. Og hallo. Og jeg tror, vi er ved at være der. Yes. Hvis der nu skulle sidde nogen derude, så er I da velkommen til lige at skrive en lille hilsen. Hvor er I henne? Henne i verden? Og vi burde sende. Jeps. Og det kunne faktisk se ud som om, at vi er ved at få hul igennem. København. Dejligt. Det er rart, at der er nogen, trods alt, og at de er over på den side af bæltet. Lønstrup. Dejlig, Lars. Jeps, vi er så småt ved at gå i gang, og vi er ved at have Lars Laursen lignet op også. Han skulle lige på toilet. Fjerder. Han kommer lige om lidt. Og altid også. Jeps, jamen er der nogen derude, som har været ude at dykke i det her gode vejr, som lige kunne fortælle, om der er noget sigt? Jeg skal gerne ud og dykke på torsdag. Og der kommer flere og flere. Det er fint. Det er godt. Jeg skal faktisk have lavet mig en lille video, jeg kan sådan køre her i introduktionsforløbet, sådan at de er der i god tid, I får lidt at kigge på, indtil vi lige får alle med. Alle får skænket kaffe, alle får en lille kold øl åbnet, og mange sidder sikkert alligevel ude på terrassen med deres iPhones og deres høretelefoner. Det vil jeg i hvert fald selv gøre. Godt. Glimrende sigt i Lillebælt. Det var da fint. Så der var der skulle vidvinkel på. Super. Jeg er så småt ved at være igennem her, og det er jo, som mange af jer, der sidder derude ved, en lille ekstra udsendelse, en lille live. Jeg har kørt de her live sessions hele vinteren, i hvert fald siden december, hvor Mikkel og jeg, vi kørte en julelive, og så har vi kørt januar, februar og marts, og nu her i april, det er så den sidste, der kommer til at køre for denne her sæson. Det er på næste tirsdag, at vi kører de her månedlige lives. Som jo så foregår på Fotofit-kanalen, den store kanal, og har lidt flere forskellige emner. Denne her live, det er en ekstra udsendelse på dansk, som vi laver på Danske Undervandsfotografer-gruppen, som jo lige har rundet 400 aktive medlemmer. Kan jo være dejligt at sige medlemmer derude, men I har i hvert fald trykket like, og derfor er vi jo på en eller anden måde i en eller anden form for fællesskab inde på den her gruppe. Og det synes jeg er rigtig dejligt. Og jeg håber da, at det her forum kan blive brugt til noget godt. Jeg har tidligere forsøgt at starte et lille fotoforum, som hedder FUF, hvor der var en del, men det der er problemet, det er jo, hvem skal være i den her forening, og hvem skal ligesom styre det, og det gode ved Facebook er, det kører sig selv. Så derfor og nu kan jeg se, at der stiger stadigvæk så mange mennesker der på, det er super dejligt. Snart 1 promille af gruppen. Jeg håber, at vi kan bruge det til at bruge det her forum til at gøre noget sammen, fordi at det synes jeg, at vi fortjener her i Danmark, at der er noget undervandsfotografering, som ligesom er for alle. Det er det, vi gerne vil med den her gruppe.
Så plejer jeg altid lige at starte med en lille skål derude, og det gør jeg også i dag. Det her det er en lille belgisk øl, jeg har fået de gode mennesker på Hugifoot, som også selv brygger øl. Hvad er det med fotografer eller dykker og ølbrygning? En belgisk, en sur satan, som viser at være ret sød. Skål derude. Som jeg sagde, så skal vi se Lars Laursen, som vil fortælle noget om billeddatabaser i dag. Og inden vi når dertil, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at dele et par nyheder med jer. Der er rigtig mange af jer, som spørger, om jeg laver nogle arrangementer, eller som gerne vil med på nogle workshops. Og det er jo et spørgsmål om at få det arrangeret, og så kan få gjort noget ved det. Men der er faktisk lidt i gære. Og den første ting, jeg vil fortælle om, det er jo, at der her til november om 7.13, gudene vil, så skal vi en tur på fototur på Liverboard. Og den kan I se her. Det er en tur igennem Kingfish. Der er mange af jer derude, der har været med før. Og det er en god Liverboard, vi skal på igen. Og det gode ved de her fotoliverboards er, at det er bare vores eget fototempo, og man dykker lige ned under båden. Og man gør ikke så meget. Det er altså ikke en af de ture, hvor man skal ud og se rigtig meget. Det er en af de ture, man skal sætte kameragrej med, og så skal man lære at få brugt den der blitz, eller det der objektiv, som man længe gerne vil. Og så sidder man for at nørde med alle mulige andre. Og det vil vi gennemføre. Det er faktisk en tur, der blev overført fra sidste år, så derfor er den allerede langt over halvt fuld. Der er en 10 pladser med tilbage, og jeg har ikke rigtig slået den op ude i det store forum, så der er ikke nogen udledninger med. Jeg vil forsøge at holde den inden for Skandinavien, fordi så slipper jeg stå og tale engelsk på turen. Og det bliver i grunden rigtig hyggeligt, når det er nogen, der kender hinanden. Og som sagt, så er der allerede 12 stykker danske underskrifter med, og jeg ved, der er en lille flok, som regner med, at de skal med, men så bare ikke rigtig får trykket på knappen og tilmeldt sig. Så inden jeg begynder at slå op nogle steder, så kan jeg lige gøre opmærksom på, at skal vi have danskere med, så skal I til at få jer tilmeldt. Og jeg ved godt, det er corona, jeg ved godt, det er lidt usikker, når man kommer afsted, men der skal jo ikke noget være med tilmeldelser. Hvis vi ikke kommer afsted, så kommer vi bare afsted senere, eller så er det vist noget, man får penge af tur. Tror nok. Jeg kan ikke se, at der er flere, der kommer med. Skål for Ølby. Trine, du skulle vist have været ude at dykke, men nu er du så her. Det er fint nok. Som sagt, så er der den her Liverboard til november, og det kunne da være sjovt. Og nu vi taler om at rejse, hvis så det kommer til at lykkes for os, så er der jo her i 2022, fordi vi havde jo også en filippinertur, der blev aflyst. En helt fuld tur. Skide ærgerligt. Og den har vi også skudt. Den er i foråret 2020, så der er 13-14 måneder til den løber af stablen. Og der er selvfølgelig også en del af dem, som var oprindeligt tilmeldt, som stadigvæk er på den tur og skal med. Men der er absolut plads, hvis man har lyst til et lidt større eventyr, komme en tur til Portugalera i 12 dage. Og total nørde med kameragrej sammen med undervandsfotografer herfra. Men det er jo alt sammen store rejser. Og hvad kunne man så forestille sig, der var på den hjemlige Annedam? Der er jo også en lang sommer foran os, hvor jeg håber, at nogen tager initiativ til at lave nogle gode grillarrangementer nede ved Lillebælt, eller ved NATO-målen, eller andre steder. En af de ting, jeg har besluttet mig for at gøre, det er at lave et helt nyt event, som faktisk er verdenspremiere i annonceringen i aften. Det hedder Fotofit. Nu skal jeg så lige. Fotofit. Fotoevent. Og Fotofit Foto Event er et arrangement, som jeg håber kommer til at løbe af stablen hvert år i oktober. Jeg har slået mig sammen med Martin, og de af jer, der ikke kender Martin, det er altså den Geo Galling, som har haft dykkercenter inde i Kolding, og nu har købt det kendte i dykkerkredse camping site, som hedder Gammel Åbo Camping, som ligger nede i den sydlige del af Lillebælt. Campingpladsen er sådan primært et sted for lystfiskere og dykkere, og det er simpelthen det bygget til dykkere. De her, der ikke kender det, det er hytter. Det er hytter, hvor der er boks i, så man smider altid dykkergrej. Det simpelthen står ude på terrassen, og så, når man vil dykke sammen, sin inderdak på, og så går man 20 meter ned til stranden, hvor at ens flaskesæt står og er blevet fyldt, og så kan man lige sætte det op på et bord, og så tager man det hele på, og så går man ud over en lang bro, direkte i vandet, dybere end man kan bunde, og så kan man faktisk svømme ned på 15-20 meter. Ja, man kan vel i virkeligheden komme så dybt man vil der, hvis man bare bliver ved med at svømme. Det bliver et spændende arrangement, som kommer til at løbe hen over en weekend. Det bliver anden weekend i oktober, altså den 8. til den 10. oktober. Det bliver udelukkende et fotoevent. Jeg kommer til at være der, jeg kommer til at have nogle freelancere med, eller nogle af de gode ambassadører, som plejer at være her.
Og ideen er, at man skal møde op, og så skal man have et mål om at blive bedre. Det er ikke en workshop. Det er ikke sådan skal I ned og gøre. I bestemmer fuldstændig selv, hvad I vil. Men I møder op om fredagen, og det, der er så fedt ved at være der, kontra andre steder i Lillebælt, det er, at man skal ikke ud og køre imellem dykkene. Man kan bare gå i vandet ind og ud. Så er der altså chance for at få rigtig mange dyk under vesten. Og i løbet af sådan en weekend skulle man gerne kunne dykke de der 4-6 gange. Det, der så er målet, det er, at man for eksempel siger, at jeg vil skide gerne blive bedre til min blitz, men jeg mangler simpelthen nogen til lige at guide mig. Og så laver man det som en målsætning. Jeg skal blive bedre til blitz. Jeg skal forstå forholdet mellem lukkertid og blænde. Og det kan man så komme og sige til mig. Og så siger jeg, godt, hvad er så planen? Jamen, jeg vil ud og dykke med det. Okay, så synes jeg, du skal gøre sådan her. Og så tager man ud og dykker, og så bruger man som blitz. Det er ikke fordi, man skal ned og have de fedeste dyk, dem kan man have et andet sted i verden, men det er, man skal ned og have de fedeste undervisningsdyk, man skal simpelthen øve sig. Og så har vi nogle gode arrangementer, vi tager noget udstyr med, så man har mulighed for at se alt muligt nyt spændende. Man kan måske få lov at låne en lidt kraftigere makro, end man havde før, eller en vidvinkel, eller måske en lampe, man har gået og drømt om. Og så hygger vi ellers, og vi kommer til at være mellem 20 og 30 mennesker i den her weekend. Og så kommer der selvfølgelig et rigtig hyggeligt lørdagsaftens arrangement med lidt hjemmebrygget øl. Skål for øvrigt. Og så er ideen altså, at man bare skal totalt nørde i en hel weekend. Der kommer også nogle båddyk med ind i prisen. Martin han sørger simpelthen for, at der er 4 både til rådighed, og så bliver man sejlet over på Kenefald, eller Fænøkald hedder det. Eller ud på nogle af skrænderne. Men ellers er ideen sådan set bare, at man skal i vand og dykke. Og det skal man så gøre med sit kamera i hånden, og så skal man komme op, og så skal man få en oplevelse ud af det. Og så kan man selvfølgelig sidde op i fællesrum, fordi vi indlogeres i hele det store fællesrum ovenpå, hvor der er plads til os alle sammen, der spiser man morgenmad, og hvad man nu ellers gør, og så er vi til rådighed hele tiden. Og så lørdag aften, så kommer der til at være en eller anden spændende foredragsholder, en fotograf. Og jeg håber, der er allerede så mange, jeg har allerede luftet tanken en lille bitte smule for nogen, sådan for at høre, hvad de synes om det. Der er gode takter, det lyder som om, at det er noget, folk rigtig gerne vil. Anden weekend i oktober, og jeg skal nok få lavet et rigtigt opslag om det senere og informere om det igen. Nu tror jeg, jeg har talt længe nok, og jeg er sikker på, at dem, der er kommet med, det er dem, der skal være her sådan en dejlig forårsaften. Så nu synes jeg, vi skal præsentere aftens taler. Det er Lars Laursen, og hvis jeg ellers kan få trykket på den rigtige knap, så kommer han her. Yeah. Hej Lars. Hej Lars. Hej, kan du høre mig? Jeg kan høre dig højt og tydeligt. Jeg er sikker på, at folk derude også kan høre dig. Det lyder godt. Skål, jeg har kun kaffe, så... Ja, men det er helt fint. Jeg kan lige tage en tår vand imens. Ja. Jeg kan fortælle til folk, at vi har lige smugtrænet lidt i eftermiddags. Lars har fået et nyt webkamera af sin chef, og det er sådan et automatisk, der sidder op på toppen af kameraet, så det løber lidt ud af fokusen gammel. Det er rigtig professionelt. Det tænkte vi, det kunne I nok se igennem fingre med. Nå, hvad så, Lars? Skal du med til Lillebælt her til oktober? Det lyder som et super godt arrangement. Det vil jeg gerne støtte op om, så jeg har sat kryds i kalenderen. Okay, det er da i hvert fald for en struktureret fyr dig et næsten det samme som et ja. Så det vil jeg da glæde mig til at se dig i hvert fald. Inden. Der er jo ikke så langt, Julian. Du kommer jo tit over for dig ferie. Jeg var faktisk på ferie. Du er også tit i Aqua og andre steder for dig ferie. Alle mulige steder. Ja. Men Lars, for dem der ikke kender dig, så tænker jeg, at vi lige kunne starte med at finde ud af, hvad du er for en fyr. Du og jeg har jo kendt hinanden i rigtig mange år. Kan du sådan huske, hvornår vi mødtes, og har du fotograferet længere end jeg har i virkeligheden? Er vi ved at være der, hvor du har fotograferet længere end jeg? Under vand, altså. Jamen, jeg har jo fotograferet under vand siden, jeg tror, der var 485, hvor jeg købte sådan et lille Nikon alværskamera, der var vandtæt til, var det 3 eller 5 meter, som jeg startede med. Mm. Og siden dengang, der har det jo stået på min ønskeliste, at jeg skulle have et Nikoners 5, som jo dengang, at vi kørte med Dias. Og så i 1991, der fik jeg kontakt til et fiskeblad, der hedder Fiskerfri, og de var interesseret i at købe nogle af mine fiskebilleder. Og der kunne jeg så godt se en mulighed for, at ved at sælge nogle af mine fiskebilleder, så kunne jeg få råd til noget kameraudstyr, blandt andet noget Nikoners grej, og begyndte så også at tage, hvad skal man sige, lystfiskerrelaterede undervandsbilleder. Men du døde jo dengang?
Ja, altså jeg startede med at snorkle, og så for 30 år siden tog jeg så certifikat til, okay. til hvad hedder det, til Tustjerne Simas bevis. Så, og så gik det bare sådan slag i slag. Så tit så står weekenden på, om man skal ud at fiske, eller man skal ud at dykke. Ja, jeg kan jo se på din Facebook-profil, at du også er dygtig fisker, så der kommer i hvert fald lidt op af vandet. Det gør det. Men vi har jo også været på en del ture sammen, sådan apropos det der med at tage på ture sammen. Vi har jo, vi lærte jo hinanden at kende igennem dyktiden, da jeg arbejdede på dyk i de år, og hvor du var en af de aktive freelancere og lavede rigtig mange ting. Og der leverede du jo rigtig mange billeder til, så der tjente du da i hvert fald lidt penge på at sælge billeder til dyk. Ja, det gav lidt. Lidt. Ja, det gav lidt. Når man snakker om at sælge billeder, så er det jo lidt ligesom med sin aktieportefølje, hvis man har det, at man skal jo ikke lægge alle sine æg i den samme kurv. Og sådan er det også, hvis det er, at man er interesseret i at sælge sine billeder. Man skal ikke kun have den samme kunde, som man sælger billeder til, fordi hvis den kunde lige pludselig falder fra, eller vælger at købe sine billeder et andet sted, så står man med håret på postkassen. Mm. Jeg har simpelthen glemt at komme strømkabel i min computer. Det kan du lige fortsætte snakken? Det er simpelthen pinligt. Jo, heldigvis, men... Det kan man godt høre, hvad jeg siger. Ja, men jeg vil håbe... Der er simpelthen så mange kabler, der skal i det her system, at jeg har nået dem alle sammen lige på nær mit eget strømstik til computeren. Ja, men Lars, heldigvis. Jeg er helt sikker på, at dem, der deltager i Lillebælt, det er, at de kommer og får noget kompensationsøl for den lille bøf der. Ja. Så bare alene på den konto, så tror jeg, der kommer mange. Jeg er jo hjemmebrygger og brygger mit eget øl, så jeg har lige lavet en dunkelvejsen. Så den burde jeg have drukket nu, men den er altså først lige færdig at hælde på fustase i går, så den må lige vente til næste uge. Men jeg skal nok tage øl med den anden weekend i oktober. Men prøv at høre, Lars, kan du huske det første billede, du solgte? Ja, det første billede, jeg solgte, det var faktisk en forside til det fiskeblad, som nu er lukket i trykt format, som hed Fiskefri. Mm. Det er faktisk 30 år siden i dag, og det er også 30 år siden, at jeg så fik mit CVR-nummer. Så det er blevet til en del billeder, også video efterfølgende, siden den tid. Mest af natur, og selvfølgelig også under vand. Men kan du huske følelsen af at se dit eget billede på tryk? Jamen, det kan næsten ikke beskrives. Det, altså os, der har fået børn, det er næsten lidt den samme følelse. Eller har fanget en stor drømmefisk eller noget. Det er en rigtig god... hvad skal man sige, selvtilfredsstillelse, at yes, det er sgu mig, der har taget det. Og man kan huske historien bagved og så videre. Og dengang, altså fotografering i det hele taget, også undervandsfotografering, er med den digitale tidsalder blevet mange gange nemmere, end det var dengang, man skød dias. For det første, så skulle det sidde lige skabet, og for det andet, så havde du kun 36 skud på en film. Måske havde du 37 eller 38, hvis man havde et privat fotolab, hvor man kunne trække et par eller tre ekstra billeder ud af filmen. Men hvis man gik hen til en almindelig fotohandler og afleverede den, så fik du 36 billeder tilbage, hvis du selvfølgelig havde en 36 billeders film, og så skulle den bare sidde i skabet. Så jeg tror nok, mange af de undervandsfotografer, der er i dag, jeg tror simpelthen, og jeg tror også dengang, at der var mange, der opgav, fordi det var simpelthen for kompliceret. Du skulle købe film, og du skulle eksponere dem, og du skulle sende dem til fremkaldelse. Og dengang var der sådan en film, som hed Kodachrome 64, som var sådan en helt speciel teknik, som blev sendt til Tyskland. Ja, yes. Og det tog 14 dage, før man fik den tilbage igen. Ikke? Altså prøv at spørge undervandsfotografer i dag, altså når du afleverer dit kort, vil du så vente 14 dage med at se dine billeder? Jamen altså, de tror jo, man har drukket af natpotten. Så det er heldigvis blevet mange gange nemmere. Så. Og nu skal det jo ikke handle om vores oldsager, Lars. Det skal jo handle om, hvad man kan gøre i dag, og det synes jeg da, vi skal komme godt og grundigt videre med. Men du har fuldstændig ret, at den digitale tidsalder har jo netop gjort, at det er muligt at sælge på den måde, vi skal tale om nu, og det er jo noget af det, du har bare kommet efter. Og jeg ved godt, at de databaser, du har været involveret i, var jo ikke digitale i starten. Nej, det var det ikke. Så det kan man næsten ikke forestille sig, hvordan det her kunne harmonere. Jeg har en rigtig god ven, der hedder John Banton, som er teknisk redaktør på det gamle Diver i England.
Og han havde tusindvis af billeder i sit arkiv derhjemme, en stor væg, og jeg spurgte ham en gang, om ikke vi skulle digitalisere dem, forsøge at kommercialisere os på det. Og så sagde han, nej, han havde fuldstændig styr på sit arkiv. Han kunne tage, alt var kategoriseret, han vidste præcis, hvor det var. Og han kunne tage et hvert rack ned, og så sige, her er der tang, her er der koral og ting, og så sagde jeg, ja, men det er kun dig, der ved det. Og det var det, der var hele pointen, ikke? Det er, at en spiller kan komme ud og ligge, og så blive opdaget, og blive set, og blive solgt. Men Lars, det der med at sælge sine billeder, nu sagde du, det er 30 år siden, man fik sit momsnummer her. Altså, det er jo ikke så længe siden, dem, der følger med i den her gruppe, kunne måske se, at jeg var rigtig frisk og lovede rest væk et tangbillede væk til en eller anden tangorganisation, som spurgte pænt om ikke vi kunne donere et billede til en udstilling, de skulle have. Og så sagde jeg, det er jeg sikker på, at vi kan, og jeg lavede et opslag, og det fik jeg så lidt hårdere med fra et par gode venner her i gruppen. Du er der blandt dig. Og det har jeg faktisk gået tænkt meget på, fordi jeg er en venlig fyr, og jeg er jo gammel reklamefotograf. For mig er det at arbejde med billeder, det er jo noget med at blive hyret til det. For mig er det at arbejde med at skulle lave et billede, det er noget med, at jeg skal tjene penge på det næste billede, jeg skal ud og tage for folk. Eller det, den næste opgave, jeg skal ud og løse for folk. Sådan er jeg opvokset. Det du gør, det er jo, du gør det jo modsatte. Du gør det jo på bagkanten. Du tager nogle billeder, og så regner du med at få dem solgt. Men det er jo også den rigtige måde at gøre det på, fordi der er jo en udfordring i at arbejde, som jeg gør, hvis du vil sælge billeder under vand, fordi man rent faktisk skal være erhvervsstykker for at må gøre det. Det er lidt skørt, men det er jo så faktisk sådan, hvis man skal tage en dykkeropgave, så skal man også være erhvervsstykker for det. Og det er jo ikke noget at gøre med, at et tv-filmhold kunne finde på at hyre en erhvervsstykker til at tage et eller andet kamera med, hvis ikke det er en person, der ved præcis, hvad de laver. Men det er bare sådan, at reglerne er, så må man forsøge at kombinere det med et team af folk, der ved, hvad de laver. Det er jo sådan, vi har løst det. Men det er jo ikke det, du gør. Nej, når jeg tager ud og... Altså, jeg tager også andre billeder end undervandsbilleder. Jeg er også naturfotograf og lystfiskefotograf ved siden af, og faktisk fotograferer jeg også fra luften af. Jeg har en god ven, som jeg hyrer en gang imellem, så leverer jeg luftbilleder. Men når jeg tager ud og dykker, så fotograferer jeg oftest det, som jeg synes, der er sjovt. Og nogle gange så fotograferer jeg måske også noget, som er knap så sjovt. Og det mest paradoksale, det er, at noget af det, som måske er knap så sjovt, det bliver nogle gange solgt. Noget af det, jeg har fotograferet, som jeg har solgt, det er, at jeg har været en del i Egypten sammen med min familie. Og når vi har været på familieferie i Sharm el-Sheikh, så har jeg ikke været så egoistisk, så jeg skulle ned og have en dykkerferie. Så vi har snorklet rigtig meget. Og jeg synes også, at jeg er sådan en nogenlunde habil snorkler. Og noget af det, jeg har så set, når vi har været dernede, som har gjort, at mit dykkerhjerte har grædt ret meget, det har været noget af det forurening, som man har set dernede. Altså plastikposer og hvad ved jeg. Og så har jeg så begyndt at fotografere nogle af de her plastikposer, og det er rent faktisk blevet solgt. Jeg kan huske, Lars, for 10 år siden, der havde du et arrangement på Kattegat-centret, hvor du havde en fotograf, som hedder Stig Stasi, en meget dygtig reportagefotograf, hvor han også var slået sig lidt på undervandsbilleder, og han viste nogle billeder også af nogle plastikposer osv., og også, hvad skal man sige, rigtige naturundervandsfotografer. Vi sådan himlede lidt, fordi at det var næsten en hån, sådan som han nogle af de billeder, han viste med backscatter og plastikposer osv. Men han fik billederne solgt, fordi at de blev publiceret, og de kom ind til det samme billedbue, som jeg har mine billeder hos. Og derfor med undervandsbilleder i forhold til med salg for øje hos et billedbue, så gælder det om at være kreativ. Og det gælder om at være mangfoldig, og det gælder om at hvad skal man sige, spille på mange strenge. Så, så der er ikke, jeg siger, at der er ikke noget, der er for stort, og der er ikke noget, der er for småt. Og det gælder om at tænke ud af boksen og noget kreativt. Blandt andet har jeg fotograferet øldåser på bunden. Det er blevet solgt. Men jeg har ikke fået solgt det eneste billede af en nøgenstrejl. Det ved jeg, der er en af kollegaerne, der har fået solgt. Et billede har han fået solgt af nøgensnegl. Så der er altså ikke millioner og milliarder i billeder af nøgensnegl. Men de er rigtig noget lort. Der er rigtig mange, der er skuffet i aften nu, Lars. Det har ødelagt alt muligt. Jeg er ked af det. Lad os lige høre fra jer derude, om der er nogen af jer, der synes, at det er ærgerligt, at man ikke kan tjene penge på nøgensnegl. Eller hvis nogen af jer har en god idé til at tjene penge på nøgensnegl-fotografering, så lad os lige få en frisk kommentar med her.
Nå, jamen før vi kommer for godt i gang med indholdet af billederne, Lars, så lad os lige høre lidt om, hvor det egentlig er, du huserer. Altså, hvad er det for noget, du har gang i? Altså, hvad er det for et bureau, der står bag, og hvordan fungerer det? Jeg fotograferer. Jeg er med i en fotografforening, der hedder Biofoto. Og den blev startet faktisk i år for 40 år siden. Og det var nogle biologer, som var fotointeresserede, som syntes, at det marked, der var for flotte billeder med biologisk illustration, det var meget, meget ringe i Danmark. Så de lavede en forening, en andelsforening, hvor man kunne købe en andel, så kunne man være medlem, og så kunne man ikke uploade sine billeder, men der var så nogle kort, hvor at diaset var inde i, og så blev der så tekstet med motiv på dansk og på latin. Og så kunne kunderne så købe de her billeder, og det var faktisk en rigtig, rigtig fin forretning, lige indtil den digitale tidsalder kom. Jeg tror, at de gamle siger, at de havde en omsætning på mellem 4 og 5 millioner kroner dengang, og det var i slutningen af 90'erne. Der var faktisk nogen, som godt kunne leve af det og have en god business på at tage ud og fotografere alverdens ting og sager. Så kom den digitale tidsalder, og man kunne se, at man skulle investere rigtig, rigtig mange penge i at få det hele digitaliseret, og det var der en del andelshavere, der ikke var interesseret i. Så man lavede en aftale med Scanpix om at blive opkøbt for en krone, og så kom ind i deres digitale platform, for de har en digital platform, de har en salgsafdeling, det var meget nemmere. Dealen er så, at vi deler i porten, halvdelen til bureauet, halvdelen til fotografen. Så siden 2003 har Biofoto været en del af Scanpix, som har stået for vores salg og som har stået for prissætningen af billederne. Så, men nu hedder det jo ikke Biofoto Scanpix? Nej, det hedder Ritzau Scanpix, fordi Ritzau, eller Scanpix er så efterfølgende blevet solgt til Ritzau, som er et nyhedsbureau. Og de var så også interesseret i at få et billedbureau samtidig med et nyhedsbureau. Og så har Scanpix jo så også købt Polfoto, og det, som hedder BAM, Billedhuset 2. maj, som var ligesom også en søsterorganisation til Biofoto, de er også en del af hvad hedder det, Scanpix Ritzau. Mm. Så det er sådan set historien bagved. Og det, det sådan set går ud på, det er, at de enkelte medlemmer, jeg tror, vi er omkring 50, det er ikke alle sammen, der er aktive, men de fotograferer, hvad man har lyst til, tekster det, uploader det, og så er det typiske billedbrugere, som bruger dem. Og vi har prøvet at finde ud af, om der er noget hoved og hale i, hvad der sælger og hvad der ikke sælger. Og jeg siger hvert år, vi har generalforsamling, hvor der er nogle medlemmer, der efterlyser, hvad for nogle motiver sælger. Jeg synes heller, vi skal vende den om og så sige, hvad for nogle motiver sælger ikke. Og der kan vi i hvert fald godt komme med en lang liste med motiver, som ikke sælger. Nu nævner du ikke nøgensnegle, vel? Hvad siger du ikke nøgensnegle? Makrobilleder generelt, de sælger ikke særlig godt. Og billeder af planter over land, de sælger heller ikke særlig godt. Nå, ej, hvor sjovt. Lad os høre meget mere om det senere. Okay, så det du egentlig siger, det er, at det er Biofoto, du er med i, og at det er et billedbureau, som egentlig er ejet af Ritzau, og at du sidder. Men du er så med i Biofoto, og der har det jo så gået op for mig, at du er formand. Ja. For det der lille arrangement. Men hvis nu nogen gerne vil være med, altså blive medlem af det her, hvem er det så, man bliver medlem af? Er det Ritzau, eller er det Biofoto? Det er Biofoto. Det er en privat forening, hvor det koster 200 kroner om året at være medlem. Og så har vi en fast generalforsamling marts måned hvert år. Og det er et weekendarrangement fra fredag til lørdag, hvis man selvfølgelig ønsker det. Hvor vi har den obligatoriske generalforsamling, men vi har også ofte et arrangement og hygge, og hvor vi ligesom de arrangementer, Lars, du har holdt tidligere, hvor man har mødt, snakker fotogrej, teknik, får fortalt nogle røverhistorier, altså fuldstændig på samme måde, som når vi undervandsfotografer mødes. Hmm. Og man kan sige, det som det har givet mig af fordel ved at være med i Biofoto, det er, at jeg er blevet meget bedre til at redigere billeder, fordi der er nogen, der har været søde til at hjælpe mig. Og der er også nogle medlemmer, som er meget dygtige til artsbestemmelser, hvis det er, at man kommer til at uploade et billede af en skrubbe, og det er en stedvarm, så er der nogen, der er søde, og så skrive til en, og så sige, Lars, det der billede, 35724, det er altså ikke en skrubbe, du har tekstet der, det er altså en sletvarm. Så der sidder simpelthen nogen og små tjekker alt, hvad de andre laver. Ja.
Ja. Det er med altså, nørdet. Er du klar over det? Det er meget nørdet. Der er nogen, der er topnørdet. Så, men det er også... Det er godt. Det er topnørdet på den fede måde, fordi vi har en ordentlig dialog. Det er ikke noget med, at folk bliver dummet oven i hovedet eller noget. Jeg er jo kun lykkelig for, at der er nogen, der kommer og siger til mig, at Lars, det er ikke sådan en der, du har fotograferet. Det er sådan en. Men en gang imellem, så er der så også nogle eksperterne, der tager fejl. Og så siger, det der, det er ikke en spættet sæl, det er en grå sæl. Men når man selv har kigget den i øjnene, så ved man godt, hvad for en sæl det er. Jeg ved det i hvert fald godt. Okay. Det lyder godt. Så det vil sige, at folk kan blive medlem af Biofoto, og så kan de få deres billeder ind i det her system. Og så kan man jo håbe på, at der kommer nogen forbi, som ser ens billeder, som vil købe det. Skal vi ikke prøve at høre lidt om den der proces med, hvordan man bliver medlem? Altså, hvordan kommer man til det? Man skal skrive til bestyrelsen, og det er så mig første omgang, man skriver til. Og så skal man finde 200 billeder, som man redigerer, og som man tekster. Og når man redigerer dem, så skal de selvfølgelig så teknisk være i orden, altså motivet skal være i orden, og det skal være skarpt, og det skal være med lige horisont, og sensorstøv og så videre skal være fjernet fra billederne. Hvis der er noget backscatter, som vil se bedre ud, hvis det er fjernet, så skal man også gøre det. Og så sender man så billederne til mig for ligesom at vise bestyrelsen, at man har styr på den tekniske del af redigeringen, men man har også styr på det, hvad skal man sige, naturfaglige, at man ved, hvad der er ålegræs, hvad der er brunalger og strengetang, etc. Og så vurderer bestyrelsen så materialet, der er kommet fra den nye kandidat, og hvis bestyrelsen finder, at det er egnet, jamen så bliver man tilbudt medlemskab og skal betale kontingent, og så får man et login til, at man kan uploade billeder, og så kører det bare derfra. Så det kommer meget an på, hvor meget energi man selv ønsker at lægge i det. Og det nye, der er kommet her for 3 uger siden, det er, at efter vi har presset på i, jeg tror, snart 7-8 år, så har vi fået mulighed for nu også at uploade video. Okay. Så der kan vi uploade videoklip maksimalt 2 minutter. Så det håber jeg meget, at det bliver noget, som vil komme til at booste vores salg. Hvor store skal billederne være? Er det et problem rent pixelstørrelsesmæssigt? De skal være 23 megabyte omkring 3500 pixels på det længste led. Det kan de fleste kameraer. Ja, ja. Og også selvom de bliver cropped, så er det også fint. Ja. Og video, hvad for nogle filer skal det være? Er der en dybde? Det er HD. Jeg kan ikke huske det helt, men altså både GoPros og kompaktkamera og selvfølgelig spejlreflekskamera og videokamera, det hele det går. Nå, men det var mit næste spørgsmål, om det ville være okay at have et GoPro, fordi der er masser, der bare ligger og hygge sig. Hvis det er 2 minutters filer, og nu kan vi jo tale om, skal de være 2 minutter? Nej, det er faktisk bedre, de er kortere, fordi der kommer også noget, hvad skal man sige, teknik ind i det, fordi hvis du har et klip, som varer 45 sekunder, og det emne, du har fotograferet, måske kan bruges i 2 forskellige sammenhæng af den kunde, som vil købe billedet. Hvis du så køber de 45 sekunder og bruger 2 klip i en eller anden nyhedssekvens, du skal lave, så er det jo billigere for kunden, end hvis du klipper de 45 sekunder op, sådan så at kunden bliver nødt til at købe det ene klip og det andet klip, sådan så du får 2 salg, i stedet for at du kun får 1 salg. Så der er også hvad skal man sige, noget økonomiteknik i at klippe sekvenserne op, sådan så at der er en bedre sammenhæng, hvis kunden køber 2 eller 3 klip, i stedet for at man køber 1 langt klip på 2 minutter. Så hvis man er doven og uploader et klip på 2 minutter, hvor kunden så kan bruge 2, 3, 4 klip, så kommer jo ligesom klip af et salg. Okay. Men det koster jo så også mere tid at redigere, fordi at man jo så skal sidde med et klip og dele det op i 3, 4 forskellige bidder. Og det er også tit et spørgsmål om, at det er begrænset, hvor meget materiale man har. Så derfor er det ikke en dårlig idé, at man i stedet, efter et dykke, i stedet for at have 5 klip, kunne lægge 25 klip op. Mm-hmm. Ja. Men det vil sige, at man kan sagtens gå ud og lave lidt, ikke makro, men ikke nøgensnegle fotografering, men vidvinkel fotografering med sit GoPro, så vil man også kunne. Men man skal altså ind i organisationen først med sine 200 billeder, før man får adgang til videodelen også. Ja, du skal have en kode, som du bliver tilbildt af Scanpix for at komme ind, og du får også en særskilt kode med en FTP-server for at komme ind.
Men altså, vi er, jeg synes, vi er rigtig gode til at hjælpe nye medlemmer godt på vej, så, så hvis der er nogen, der har interesse for det her, så skal de bare kontakte mig. Så vil jeg gerne hjælpe dem med hvad hedder det, tekstningen og hvordan man kommer videre. Når man så har oplevet sådan et billede, er det så den opløsning, der ligesom er, eller er man, altså, kunne man risikere at blive kontaktet og spurgt, har du det her i højere opløsning? Nej, det er hvad hedder det, det er billedets opløsning, man uploader det i. Enten 6.000 eller 4.000 på længste led, eller 8.000 afhængig af... Og så kan man aldrig få at blive kontaktet og spurgt, om man har originalfilen, hvis nogen skal bruge det til et eller andet? Nej, det skal kun være, det skal kun være, hvis man har, hvad hedder det, hvis man har redigeret det helt til Klods Hans. Altså, billederne bliver redigeret, så de kan bruges til tryk med det samme. Okay. Ja, okay, godt. Jamen, så forestiller vi os så, at jeg har sendt 200 billeder ind, og jeg er blevet godkendt, og jeg har fået et link, og jeg skal i gang, og jeg skal finde ud af, okay, fair nok, inden jeg ansøger med de 200 billeder, så vil jeg gerne vide lidt om, hvordan hele den der upload-proces, hvordan den fungerer. Kunne du prøve at vise os det? Jo, men den foregår på den måde, jeg ved så ikke lige, om jeg skal dele skærm her, at jeg ved ikke, hvor mange, der har prøvet med min FTP-server. Okay. Hvordan man logger på den. Der er et program, som hedder FileZilla. Det kan jeg godt huske. Det har jeg downloadet for mange år siden. Ja, det skal man bruge. Og så får man ligesom sin stifinder, hvis man i hvert fald har en PC, hvor man så har ens egen computer i den venstre del, og serveren på den højre del. Og så arbejder man sig hen til den sti, hvor billederne skal være, og når man så er kommet derhen, så markerer man så i venstre side de billeder, man skal uploade, højreklikker, trykker upload, og så står den stille og roligt bare og fører billedet over. Og så, når der er gået et par minutter, og den er færdig, så kan man så gå ind på, hvad hedder det, på Scanpix og trykke sit navn ind, og så tryk F5 for at opdatere, og vupti, så ligger ens billeder klar derinde til at blive brugt af nyhedsmedier, hvem det måtte være. Okay, så altså først så overfører man dem på den måde via en FTP-server, og så får man et eller andet modul i Scanpix, som man kan begynde at tekste dem. Har du mulighed for at dele en skærm, så vi kan se det? Det kan du tro. Nu har jeg bemærket, at du sidder på en linje, som hakker lidt en gang imellem. Jeg tænker, at din kone, hun sidder og ser Netflix eller et eller andet. Jeg har sagt til hende, at hun ikke skal, hun skal bare holde snitterne fra Netflix. Jeg skal holde snitterne fra iPad'en, så vi har den bedste båndbredde. Nu prøver jeg se, om jeg kan dele her. Kommer der i hvert fald et eller andet? Yes, jeg tror, du fik valgt den forkerte skærm. Du skal lige huske at vælge... Du skal dele den, du vil skal se. Meget teknisk, det her. Nå, men mens vi venter, så kan jeg da godt tænke mig at høre, om der er nogen af jer derude, som allerede er på en billeddatabase, eller har solgt billeder, og hvem har I solgt billeder til? Det kunne I da godt lige skrive i linket. Det vil jeg da gerne høre om. Hvis jeg deler det der, så kommer der et dobbelt link. Jeg tror, du skal lige huske at vælge at dele mappen eller appen. Så prøver vi igen. Yes. Og så sker der i hvert fald noget. Nej. Husker du at vælge, hvad du... Ja, jeg har delt appen. Vi har testet det her, det virkede. Nu virker det ikke. Okay. Prøv at fjerne den der igen, og så husk at skrive share, og så... Alternativt, så må du lige smide dine logins over i private chatten, så kan jeg lige tage dem der og logge ind her. Men det bestemmer du selv.
Der er en Facebook-bruger, der har solgt et enkelt billede, men ikke gjort noget for at sælge. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er en hemmelighed. Når man sidder inde bag ved det her system, så kan man jo ikke se, hvem folk er. Nå, fordi jeg da ikke ved det, så kan jeg fortælle. Ja, vil du sige noget? Er der kommet noget igennem nu her? Ja, men jeg har stadigvæk kun den her. Så du har delt det forkerte. Ja, men vent nu lige lidt. Prøv lige at... Der var det. Kan du se noget nu? Sådan. Yes. Ja, det er bare fordi, jeg skulle hoppe over på en anden. Det her, det er, der er to forskellige dele af Scanpix. Der er noget, som hedder ekstranettet. Det er for fotografer, hvor man kan se sine egne billeder. Og så er der så det helt åbne, som så er for Ritzau. Og der er ikke noget hemmeligt i det her. Hvis man går ind og klikker på scanpix.dk, så kan man gå ind og oprette sig som kunde. Og så har man mulighed for at gå ind og kigge på, hvad der findes af billeder herinde. Hvis vi lige trykker på F5 opdater, så kan man se... Er det så videoer, vi kigger på der? Nej, det er, nu er der alle billeder her. Den skal bare lige opdatere her. Hvis jeg så bare lige kan få det her biofoto væk. Det går ikke så godt. Så kan man se her, at der er 80.027.000 plus billeder herinde. Nu trykker vi på alle. Så det er altså ikke noget lille hobbyforetagende. 80.027.210 billeder er der herinde. Den måde, man så kan søge på, det er, at man går herop, og så skriver man for eksempel biofoto. Enter. Og så kan man så se her i biofotoregi, der er 259.905 billeder. Og som man kan se her, så er det alle sammen ikke kun billeder, som har med biologiske indhold at gøre. Det er det også, og det er både fra Danmark, og det er fra udlandet. Og hvis man så for eksempel går herned, og så kan vi for eksempel hernede så skrive undervandsbillede. Sådan her, så kan man så se her, at der er 502 billeder, der har bogstavskombination biofoto plus undervandsbillede. Men folk vil jo ikke søge på biofoto undervandsbillede. Nej, men de vil måske søge på et billede af en krabbe. Og så kommer der billeder frem her af en krabbe. Nogle af billederne har jeg taget, nogle af dem jeg ikke har taget, det er nogle af dem hernede. Det er en, der hedder Kjell Olesen, der har taget et billede her. Og så kan man trykke på billedet. Og så kan man så se noget af det, som jeg nævnte før, tekstningen her, descriptions og headline, hvor man så kan se, at det er en strandkrabbe, og der står også benævnt, hvad den hedder på latin. Og så står der en beskrivelse af, hvad krabben den laver. Og så har Kjeld her, han har så ikke koblet nogle keywords på. Jeg synes ikke, det er så smart, fordi at, som Lars Larsen sagde, at det nytter ikke noget at have verdens bedste produkt, hvis kunderne ikke ved det. Så derfor er det en rigtig god idé at proppe nogle keywords på, altså nogle søgeord, så at kunderne kan finde ens billeder. Hvis vi for eksempel prøver det her, det er et af mine billeder, så kan man så se her, at sådan som jeg har tekstet det, så har jeg tekstet det med close-up, krabber, krabs, krabstyr, leddyr, natur, nærbilleder og undervandsbilleder. Og så har jeg også tekstet det her op i headline med, det er en strandkrabbe, og så en masse forskellige søgeord, sådan så afhængig af, hvad det er, kunden leder efter, at så kommer et af mine billeder op i den søgning. Er der nogle snyde genveje? Læser den for eksempel al EXIF-informationen eller metadata fra billederne i Lightroom eller sådan nogle ting? Nej, det gør den ikke. Jeg tror faktisk, at de forsvinder. Det er jo, du kan prøve at se det, der kommer med her. Ikke? Der kommer med her pixels, hvor store de er, og megabyte size, ikke? Altså det er 103 megabyte. Når man arbejder med billederne, og man redigerer dem, så gør jeg det, at jeg selvfølgelig arbejder med dem i RAW, og når de er helt færdige, så bliver de konverteret om til JPEG i den bedste resolution. Okay. Så bliver de uploadet til Scanpix som JPEG-billeder, og så kommer det til at ligge sådan her. Så hvis det er, du vil have det her som et TIFF-billede, så fylder det 103 megabyte. Okay, det forstår jeg ikke helt, fordi vil det sige, at du uploader dem ikke som JPEGs? Jo, jeg uploader dem som JPEGs. Jeg arbejder med dem og redigerer dem, og når jeg så er helt færdig, bliver det gemt som en JPEG i den højeste oplysning. Og så lægger du den ind på Scanpix? Yes, så bliver den uploadet.
Ja. Så bliver ikke redigeret mere i billedet, vel? Så bliver det kun tekst. Ja, så bliver det kun tekst. Det er kun metadata, vi råd med. Ja. Okay. Så jeg vil også gerne, hvis du har lyst, prøve at vise, hvordan man for eksempel tekster. Ja. Fordi at, kan du se min skærm nu? Ja. Jeg er i Photoshop. Jeg kan stadigvæk kun se CSGANPIX, så skal du ind og vælge en anden op i dele. Så stopper vi lige fildelingen og finder Photoshop. Og mens, så kan vi lige sige skål til folk derude. Skål! Skål! Håber I sidder ude på terrassen og nyder de sidste solstråler. Kan du se min reje her? Der sker et eller andet i hvert fald. Er den lille? Jeg kan se Photoshop. Du kan se Photoshop, og du kan se, der er en reje. Nej, jeg kan ikke se billedet på. Prøv at køre det ned i størrelse eller op i størrelse. Nå, men vent nu lige lidt. Nå, jeg åbner lige billedet her. Nu ser vi bare, at jeg har et RAW-billede her. Jeg har været inde og redigere, og så får jeg åbnet det i Photoshop. Det er mere, så jeg kan følge med i, hvad arbejdsgangen den er. Kan du se det nu? Jeps. Et billede af en reje. Yes. Lad os så sige, at det her det er et billede af en reje, jeg så skal have det her uploadet. Så ved jeg, at det her det er taget med min D800, og så ved jeg, at jeg har noget sensorstøv på den. Og det er noget af det, man skal rense op. Så det her sensorstøv, der er hernede, ikke, det bliver lige markeret. Delete. Farvel med dig. Og hvis man også synes, der er noget backscatter, som der er her, ikke? Farvel med dig. Og man kan jo så hurtigt regne ud, at hvis det er, at man har fotograferet noget med noget himmel på, og rigtig meget sensorstøv, at så kan det godt tage noget tid at få renset billedet op, sådan så det bliver, i citationstegn, pænt. Men lad os nu sige, at det her billede det er så pænt, som man nu synes, det skal være. Mm. Så her i Photoshop, der er noget, der hedder filer, og file info, der går man ind i, og når man går ind i der, hvad siger du? Æble i? Nå nej, ja. Du bruger ikke Mac. Nej, så er der to ting, vi skal have fat i her. Nu er min Photoshop her, den er på dansk, det er den, der hedder oprindelse, og den, der hedder beskrivelse, hvor man skal tekste nogle af de her felter, og jeg har, ligesom man gør i TV-køkkenet, så har jeg fundet ud af, at der er nogle genveje, fordi man kan nemlig importere her, hvor man så kan have sådan en skabelon, og hvor jeg så kan bevare originale metadata, og så kan jeg trykke på den her, og så kan jeg så skrive reje. Så kommer der så sådan en Roskilde-reje her, og når jeg så åbner den, så har jeg allerede forudfyldt, fordi at jeg har fotograferet sådan en reje her tidligere, så jeg har allerede forudfyldt alle de ting, der skal udfyldes på den. Så skal jeg måske bare her, så skrive det for Roskilde Fjord. Eller for Roskilde. Okay. Og så skal jeg måske ændre det her nummer til, at det skal hedde 35317. Og normalt så vil jeg også have ændret filnavnet heroppe, sådan, så de to ting de matcher sammen. Du skal lige være opmærksom på, at vi stadigvæk ser på Photoshop. Vi kan ikke se, at du er hoppet over i den anden afs. Okay. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få den med. Det var dog lidt irriterende. Men det du egentlig siger, det er, at når du arbejder med billedet, så de metadata, du lægger ind i det i Photoshop, de følger med over. Eller siger du, at når du har en reje inde, og du kalder det næste for reje, så husker den, at sammen med reje, du tidligere har indlæst, ligger der en masse metadata? Ja. Når jeg har tekstet et billede, hvor jeg ved, at jeg vil komme til at tage flere af den slags billeder i andre sammenhæng, så gemmer jeg billedet, og så kan jeg genbruge alle data. Så alle de ting, vi så før, hvor jeg havde tekstet billedet med alle de keywords og så videre, dem gemmer jeg, så dem skal jeg ikke sidde og taste ind en gang til. Men taler vi om, at du gemmer dem i Photoshop, eller gemmer du dem på ScanPix? Jeg gemmer dem i Photoshop. Okay, men du bruger ikke Lightroom? Jo, det gør jeg også, og der har man også mulighed for at lave sådan en bibliotek der, hvor man kan gemme alle mulige søgeord. Ja, lige nok det. Og der er også et andet program, som hedder Bridge Browser. Der er også nogle af medlemmerne, som bruger det. Og det er sådan lidt, altså, ja, nogen er til det ene, og nogen er til det andet. Mm. Så når man har gemt billedet, og man synes, at det er OK, så siger man så bare filer,
Jeg har så lavet en mappe og en makro herover, som jeg bare trykker du på. Så vi ikke, du deler ikke skærm mere. Godt, så går vi herover på min række igen. Kan du se den nu? Du kan se regnen. Yes. Herover, der er nogle handlinger. Der har jeg lavet en handling, en action herover, så at som hedder gem i biofoto, og når jeg gemmer den her, så konverterer den så mit raw billede, som er gemt som et 16 bit billede, så gemmer den det som et jpeg billede i den bedste oplysning. Og på den måde så skal jeg ikke sidde, altså jeg har fået automatiseret, synes jeg selv, alt det, som kan automatiseres, så jeg ikke skal sidde og hele tiden trykke, og det hele det bliver sådan et klikkehelvede. Mm. Så når regnen er færdig, så trykker jeg så bare hernede, og så bliver den gemt automatisk som en JPEG. En onkel Rej. Jamen fint nok, og så er den så røget over i ScanPix, eller i hvert fald så har du FTP'et den over i, eller så gør du det, FTP'er du den over i. Så samler jeg det sammen til bunke, og så har jeg måske 50 eller 100, som jeg så uploader af gangen, og så kommer det så over i... Men kan du lige prøve at gå tilbage i det skærmbillede fra ScanPix, hvor at du taster metadata ind, fordi det synes jeg faktisk... Altså, har I ikke nogle nørdegrupper derinde, hvor I sådan sidder og nørder lidt sammen? Og hvad nu med mig, som ikke er ret kyndig i biologi, som jeg ikke... og så skal jeg sidde og finde ud af, om det er en sletvar eller en pikvar. Hvad gør I der? Jamen, der kan man enten prøve at spørge til råd, som der er nogen, der kan hjælpe en. Eller også så er der forskellige fora på nettet, hvor man så kan spørge om. Der er blandt andet noget, der hedder det Fugle og Natur, tror jeg, det hedder. Der er rigtig mange, der er søde og venlige til at hjælpe med at svare på, om det er det ene eller det andet. Ja. Så nu har du uploadet alle de der billeder, og når du så markerer dem, så er det, du får det der metadata-oversigt, hvor du kan sidde og taste tingene ind. Fordi det synes jeg ikke, vi så, hvor det var. Vi så den der side, hvor vi så det hele var på, men hvor taster du det ind? Det gør du måske der. Nu skal du prøve at se her. Nu kan du prøve at skrive krabbe. Nu er jeg gået ind på ekstranettet, og det er derinde, hvor at, jeg har mulighed for at tekste mine billeder online. Det har jeg nemlig også mulighed for. Når jeg har et billede her, fordi jeg er på ekstranettet, så kan jeg trykke hernede, og så kan jeg trykke redigere metadata. Og når jeg gør det, så har jeg mulighed for at skrive for eksempel her, krabbe kigger, dykker. Og hvis jeg synes, der er andet, der skal ændres her, så kan jeg trykke her på gem ændringer, så vil det her være gemt som en ændring af billedet. Noget nyt, der er kommet, som vi har fået at vide af bureauet, det er, hvis man for eksempel ønsker at ændre det der, og det der, og det der samtidig, så kommer der sådan en fætter frem herop, hvor man kan trykke på pinden her, redigere metadata, og så kan man multitekste. Ja. Sådan så, at man kan tekste flere billeder på én gang. Men det der er jo simpelthen smart. Som at sidde og arbejde i Lightroom, hvor du også netop tekster flere ting en gang. Ja. Eller tekster flere billeder på én gang. Ja. Jeg har rigtig mange spørgsmål til dig nu, Lars. Lad os lige prøve at høre, der er kommet et enkelt her. Kan du se det der? Hvis et hvidvinkelbillede indeholder flere elementer, hvad så? Og det er vel i virkeligheden ligegyldigt, om det er et hvidvinkelbillede. Eller om det er et makrobillede, men hvis et billede indeholder flere elementer, hvad gør du så? Så skriver jeg som regel til, hvad der er på billedet. Men skal det ikke have en titel? Jo, altså, vi kan for eksempel lige prøve at se, jeg skriver havbrun. Der kommer et billede frem her, ikke? Af stenrev. Det er fra Bornholm. Jeg tror jo faktisk, det er fra Salnebugten. Der har jeg bare valgt her at skrive stenrev eller sten på stenrev ved Bornholm. Så det kommer an på hvor flittig man gider at være, eller hvor mindre flittig man ønsker at være. Altså desto mere flittig man er, desto større er sandsynligheden for at få det solgt. Jeg ved, at der er nogle fotografer, som heroppe i description har skrevet en længere doktorafhandling. Og hvis en avis mangler et eller andet at fylde ud med, så er det tit, de har taget den her tekst herop og har copy-pastet, og så brugt billedet,
teksten, og så er det kommet i som en nyhed. Fordi det er jo lige til højrebenet for en journalist, hvis de er skrevet ordentligt, så tager man lige det her tekst med og billede, vupti, så kan det lige fylde noget plads ud. Så det kan man også være. Jeg kan fortælle dig, at nu er jeg jo siddet på den tekniske del af en magasinproduktion, og jeg kan fortælle dig, at det er præcis det, der er en af de sidste ting, og det man altid råder med, det er billedtekster. Det er altid det sidste, skribenterne sender ind, og det er altid det, man skal rode med. Og det er oftest det, der bliver glemt. Billedtekster. Og det bliver tit sådan med sten på bund, eller sten på rev, eller fisk bag sten, eller sådan noget røvsygt noget. Der er jo aldrig nogen, der ligesom laver en historie i ud af billedteksten. Hvorimod, hvis jeg læser et magasin, og jeg slår op på et fedt billede, så søger min øjne ned på billedteksten, og så forventer jeg faktisk at få en historie fortalt om billedet i billedteksten. Så jeg ved, hvor ekstremt vigtig billedteksten er. Og jeg tror, du har ret i, at hvis der sidder nogle journalister en sen nattetime og skal fylde et eller andet 13x28 cm i et eller andet blad næste dag, så vil de blive lykkelige over, at der lå noget tekst der. Men altså, man kan jo ikke skrive. Altså, skal vi ikke lige prøve at få tal på, hvor mange billeder? Hva? Prøv for eksempel at se her, en af medlemmerne, der hedder Anders Tvevad, ikke? Prøv at se, hvad han har skrevet her om en kirke. Ikke? Og det her, det er bare kort. Altså, nogle gange kan det fylde helt herned til, hvad han har skrevet om nogle af sine motiver. Og det kan så være, at der så er et nyhedsmedie, som vælger at bruge det her i en artikel eller noget, fordi at det er fint med et billede, og der er en lille historie, så bruger de det. Får han så lov til at bruge teksten automatisk? Ja, det gør de. Og det betaler de ikke ekstra for? Nej, man skal bare ikke kopiere fra Wikipedia fuldstændig uhemmet, fordi så bryder man jo nogle ophavsrettigheder. Så man skal ikke bare gå ind og finde et eller andet fra Wikipedia på en kirke eller en skrube eller et eller andet, for eksempel færgen i Sydfyn, og så lige kopiere den der tekst, og så sætte den ind der, så kan man godt risikere at få problemer. Ja, men nu var du så selv lidt inde på det, copyrighten. Altså, du har selvfølgelig copyright på dine billeder, den kan man ikke tage fra dig, men hvad har du underskrevet her? Hvad har du skrevet væk? Altså, what did you sign away? Hvad har du gjort her? Man udfylder selvfølgelig en kontrakt, og i forbindelse med den kontrakt, ser bureauet gerne, at man ikke uploader sine billeder på andre danske billedbureauer. Men man har altid rettigheden over sine billeder, og hvis man har et billede inde på Scanpix, og der kommer en dykkerproducent, et firma eller noget, som siger, det der billede af den der krabbe, ikke også, det synes vi bare er så brandhammerende godt, så det vil vi godt have rettighederne til, det får du 5.000 for. Så har du selvfølgelig rettighed eller lov til at begynde at sige, okay, så sletter jeg det billede fra Scanpix, så får I lov til at købe det billede for 5.000 kroner. Så du har altid rettigheden over dine billeder. Kan man sige nej til en publicering? Nej, hvis det kan man ikke. Ekstrabladet ville have et billede af mig, og jeg sagde, jeg kan ikke fordrage Ekstrabladet, de skal ikke, eller et eller andet medie. Eller hvis man er rød, og man ikke kan lide blå blok, og så Venstre kommer og så siger, at det der billede med de der bobler der, det vil vi godt bruge i en valgkampagne, så kan man altså ikke rigtig gå ind og så sige, at ej, det er jeg ikke interesseret i at støtte det parti. Det kan man ikke. Okay. Alright. Og så har man sådan set, og man kan altid få lov at sælge sine billeder til alle anden side. Man skal bare lade være med at uploade dem på andre sider. Man kan godt gå ind og sige til nogen, at de masser af, er der nogen, der er blevet kontaktet, ved du, igennem det her system, og så blev den kontaktet direkte, at folk forsøger at gå udenom det, eller er der ikke nogen idé i det? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har det lidt sådan, at man deler salget i porten med bureauet, og det er en af årsagerne til, at jeg går ud og opsøger mine kunder selv, fordi jeg synes, det skal være nemt at fotografere. Og jeg er nogle gange blevet kontaktet af nogen, som så spørger, har du billeder af det ene eller det andet? Og i stedet for, at jeg skal rode en masse billeder igennem og sende det til dem, og så, det var ikke lige det, vi skulle bruge, og så videre, så siger jeg til dem, ved hvad, gå ind på Scanpix og kig nu, der kan I finde billederne, og det er super nemt, og så videre. Så det er nærmest standardsvaret, jeg giver til dem, der kontakter mig. Men det er jo en skide god idé, Lars, fordi det er jo netop, altså,
Jeg har alle mine billeder liggende på en billedserver, men derfor så til at lige lave et udvalg til en eller anden, der spørger om, det er jo ikke, altså får jeg jo aldrig gjort. Nej. Der er et spørgsmål om brugen af billedet. Det kan du lige få lov at svare på. Kan du se det her? Jeg skal lige... Om det bliver solgt som Ingers anvendelse, eller om kunden kan bruge billederne igen? Det kommer an på, hvad for en aftale man har lavet med bureauet. Man har lavet, kunden og bruget har lavet, eller? Ja, det kommer an på, hvad de bruget har lavet. Nej, altså, vi har intet med prisfastsættelse at gøre, og hvad kunderne må bruge billederne til. Så det er suverænt en aftale mellem bureauet og kunden. Så hvis et billede bliver solgt til at blive brugt på nettet i 5, 10 eller 20 år, så plejer prisen oftest at være bedre, end hvis det er sådan et engangsbrug. Ja, nu kan jeg også godt mærke, at spændingen ved at være enormt derude, det er selvfølgelig, hvad tjener man på billedet? Og det er jo selvfølgelig et svar, som kræver mere end bare en enkelt sætning, så lad os sige her, hvad koster han, Lars? Ja, hvad koster han? Alt fra 50 kroner til 5.000 har jeg solgt fra. Ja. Og mest nede i den lave ende. Jeg kan fortælle, at hvis Danmarks Radio de bruger et af mine billeder, eller et af vores billeder fra Biofo, så bliver jeg afregnet med 100 kroner x-moms, og så får fotografen resten, eller halvdelen. Og det er sådan set lige meget, om du har været i Guadeloupe og fotograferet en hvidhaj, eller om du har været i Køgebugt og fotograferet en skrubbe. Det er 50 kroner for at få et billede på DR.dk? Eller i TV-avisen. Jeg har, det sker oftest, at jeg har billeder i TV-avisen. Er det ene eller det andet. Så det er, hvad skal man sige, nogle af dem, der er nede og skrabe bunden. Men så er der så også andre kunder, hvor at det giver væsentligt mere. Men jeg vil så lige sige, at det er ikke kun undervandsbilleder, som jeg ser. Jeg ser rigtig mange andre billeder end undervandsbilleder. For hvis man er så specifik, at man kun vælger at tage billeder under vandet, så er det godt nok op ad bakke. Så skal man være dygtig, og man skal være ihærdig, og man skal være ufattelig heldig for lige at ramme det segment, hvor at, yes, der er nogen, der køber 10 undervandsbilleder hver måned. Det tror jeg overhovedet ikke, der bliver solgt i brugen. Men det er selvfølgelig ærgerligt nok, men jeg hæfter mig rigtig meget ved det, du siger med, at prøv at høre, hvis jeg alligevel skal sortere mine billeder, hvis jeg alligevel skal have lidt styr på mine billeder, så kunne tænke mig, at de var sådan mere offentligt tilgængelige. Nu smider jeg mange billeder på Instagram alligevel, hvis man smider dem derind. Hvorfor så ikke smide dem på en billeddatabase? Fordi når så folk siger til mig, har du et billede af det? Og tro mig, der er ganske jævnligt folk, der spørger mig på billeder. Og så bruger jeg desværre alt for lang tid på at rode med det, hvis ikke jeg ved, at det er noget, jeg ikke engang gider at rode med at finde. Så kan jeg godt se fidusen i at sige, ja, her er linket. For jeg kan jo bare finde billedet for dem. Eller jeg kan jo bare linke til, jeg kan jo bare lave en søgning på de billeder, de søger efter mine billeder, og så sende dem det link af søgningen. Det er faktisk en enkel måde at lave en salgskanal for sine egne billeder på. Og jeg tror, du har ret i, at det er i lige så høj grad bør være en selv, der sælger sine billeder, men at man bruger værktøjet. Ja, og så man er lidt, hvad skal man sige, kreativ med hensyn til at finde nogle gode søgeord. Nogle ting, som er rammende for det, man laver. Jeg synes også, at vi undervandsfotografer har en rigtig, rigtig vigtig opgave i forhold til at være havets ambassadører og dokumentere, hvad der findes under vandet, fordi der er rigtig mange mennesker, som ikke er klar over, hvad der findes under vandet. Så vi har også en vigtig opgave som ambassadører for at få naturen under vandet og dokumentere, sådan ser det ud, og sådan så det ud i 2010, sådan så det ud i 2020. Hvordan ser det ud om 20, 30, 40 år? Det har vi jo så kunne dokumentere nu her, hvordan det Ved du, hvad der er noget af det allermest hemmelige? Nej. Det er andre menneskers undervandsbilleder. Vi er undervandsfotografer, og vi er bare... Man ser, altså folk angriber ufattelig ofte mig for ikke at vise mine billeder, men jeg tager ikke billeder for at vise dem på tingene. Jeg i perioder poster jeg billeder, hvis jeg er meget ude. Men ellers så laver jeg tit billeder for mig selv, eller for at teste udstyr, eller for at lave ting og sager. Men jeg savner faktisk, fordi jeg har en hulsmasse harddiske stående.
Jeg savner faktisk en salgskanal. Jeg savner faktisk at lave en eller anden form sortering i det. Så alene af den grund kunne jeg godt finde på at gøre det. Jeg tror, jeg vil kigge meget på de der metadata-funktionaliteter for at finde ud af, at, hvordan jeg enklest kunne gøre den del. Jeg ved jo, at du har et par gode historier omkring nogle succeshistorier med salg af billeder. Fordi det der med prissætningen. Folk spørger jo også tit mig, hvad koster billedet, hvad skal man tage for et billede? Ja, og det er også en af årsagerne til, at jeg er rigtig glad for, at det er Scanpix, der står for prisfastsættelsen, fordi i det arbejde, jeg har professionelt, der kæmper jeg for at få tingene så billigt som overhovedet muligt. Og jeg er rigtig dårlig til at sige, at et billede skal koste x antal 1000 kroner. Så derfor er jeg bare glad, når bureauet tager måske pænt ved i forhold til, hvad der skal betales. Og selvfølgelig er jeg mindre glad, hvis jeg har betalt mange tusind kroner for at være ude og flyve, og så bruger som sagt DR et luftbillede, så bliver jeg afregnet med en 50'er plus moms. Det er jo lidt svært at betale flyleje på den konto. Men jeg ved, at der er en af medlemmerne, som havde noget familie, som havde et billede på Instagram af noget japansk tegn, et eller andet vedkommende havde lavet. Og pågældende blev kontaktet af et stort computerfirma, som så spurgte, hvad det skulle koste. Og så sagde han, det skulle ikke koste noget. Nå, det var de rigtig, rigtig glade for. Og så gik der et stykke tid, så fik han så at vide, at han fik en af deres største bærbare computere, de havde, plus 30.000 kroner. Så altså en gang imellem, og jeg har ikke de vise sten, men en gang imellem kan det måske godt svare sig lidt at være ydmyg, fordi det kan man tjene penge på. Og jeg ved også, en anden af dem, som fotograferer i vores forening, er bekendt med et større levnedsmiddelbyrå, som skulle bruge nogle billeder, illustrative, tre forskellige slags, at de var oppe at betale et pænt stykke over 50.000 kroner per billede for at få alle rettighederne. Og hvis man nu bliver kontaktet af sådan en virksomhed, og man så siger, at det kan det godt køre, det skal koste 5.000, så ville jeg da ærge mig lidt, hvis jeg havde taget 5.000 for det, og jeg kunne have fået 10 gange så meget. Så jeg har simpelthen ikke de vise sten på, hvad man skal gøre, men det må være op til den enkelte fotograf, hvad man synes, at ens billeder skal koste, om de skal koste gratis, eller om de skal koste x antal 1000 kroner. Tager man for hårdt ved, og kvaliteten ikke er i orden, så giver det jo sig selv. Så er der jo ikke ret mange, der kommer og vil købe ens billeder. Men vælger man at sige, at det kan I bare bruge, så er man måske også med lidt til at lave lidt social dumping. I forhold til, at det var jo det, jeg havde gang i her for en måned siden eller halvanden, ikke? Hvor jeg med det samme fik dykkerpolitiet efter mig. Men altså, det er jo fordi, jeg har den anden holdning, at jeg har altid tjent penge på de næste opgaver, jeg skulle lave, og derfor bruger jeg mine billeder som en markedsføringskanal. Ikke? Men da man ikke kan det, gør det med undervandsbilleder, fordi det så er erhvervsstykke arbejde, så er det selvfølgelig sværere. Ikke? Jeg kan godt se fidusen i at have den her billeddatabase, og så faktisk bruge den aktivt som en måde at sælge sine billeder på. Men jeg er da ikke i tvivl om, at det er sjovt at få fat i de der store virksomheder, der kan nogle ting. Her om en uge, så har jeg jo sæsonens sidste Live med Lars. For det er lidt reklame. Live med Lars om en uge næste tirsdag. Så bliver det nok for lyst om aftenen til, at vi gider at sidde inden for at glo. Da har vi blandt andet en af verdens bedste undervandsfotografer, Tobias Friedrich, med i studiet. Han har lavet nogle plugins til Lightroom for dem, som er dogne, og som tænker, at han har nogle plugins, der lige kan redigere ens billeder, sådan meget apropos, som han har tænkt sig at gennemgå. Han sælger de her plugins, og han tænker sig at forklare lidt om, hvordan de bliver brugt. Tobias, han blev kontaktet, jeg har lige snakket med ham i går, han sagde faktisk, han har ingen anelse om, hvordan at Adobe fandt ud af det, men hvis I har brugt Adobe Lightroom inden for det sidste år, når man åbner Adobe, så kommer der et rigtig fedt billede, lige så vel som når man åbner Photoshop, så kommer der et eller andet underligt fedt billede, som redigeret lidt. Der var et billede af en hval, så de har der haft et Lightroom-billede af en, hvor det har åbnet med et undervandsbillede af en hval. Det er så Tobias, der har lavet det, og han fik... jeg vil elske at slutte den her historie med at fortælle, at
at han har fået tusindvis af dollars for det. Men det var et, det var ikke et vildt beløb, men det var selvfølgelig, det var nogle gode penge, men det var ikke sådan, at han ikke skulle lave noget resten af måneden. Det kan jeg godt lige hilse at sige. Så selv Adobe på forsiden af deres forpulede software betaler ikke engang en formue. Men altså, hvis ikke han havde sine billeder ud, det er jo det, der er pointen, Lars, det er, hvis ikke man har sine billeder ud, bliver det ikke solgt. Nej, men igen, som Lars Larsen, han sagde, at det hjælper ikke noget at have verdens bedste produkt, hvis kunderne ikke ved det. Nej, det nytter ikke noget, at de ligger hjemme på harddisken. Det skal der ikke en skid ved. Det sjove er, hvis de er derude, det er jo også det med Instagram. Jamen, det er fedt nok, jeg har alle mine billeder på Instagram. Ja, men de er ikke metatagget. Hvor mange har gået ind på en profil og set 20-30 billeder tilbage på en eller anden person? Medmindre man er stalker, selvfølgelig, så skal man lige se, hvem det er. Men det er det fanget, Lars, det ved du lige præcis, hvordan. Men så sidder man jo ikke og scroller billede efter billede. Man tager sådan set typisk det, der er senest fra fotografen, når man sidder og scanner. Så vi har ikke nogen kanaler for ting og sager, hvad vi går og sælger. De her billeddatabaser, de bliver brugt trods alt af professionelle indkøbere, som skal bruge billeder til specifikke formål, og så søger de på søgefunktionaliteter og på metaord. Så det giver god mening. Det giver god mening. Noget af det, Lars, også, jeg synes er rigtig sjovt ved at sælge billeder fra et billedbureau, det er jo, at det samme billede jo kan blive solgt igen og igen og igen. Og en anden ting er så også, at der er nogen, der ikke kan finde ud af dit og mit. Så nogle gange har de set billedet i en avis eller noget, og så tænker professionelt, men det der billede, det er da et fedt billede, det vil jeg godt lige bruge. Og så bruger de så til reklame for det ene eller andet. Og der har vi altså fundet nogle teknikker, hvor vi kan finde de billeder, og det er faktisk noget af det, som giver allerbedst. Det giver ofte omkring et par tusind, når man finder sådan et billede. Så afregner man det som uafregnet, og så sender bureauet en faktura til den pågældende, og jeg tror, jeg har anmeldt 150 billeder på den konto, og jeg har ikke oplevet et eneste billede, der ikke er blevet afregnet. Og jeg ved, der er et medlem, som havde et billede, som var på Facebook, som der ikke var blevet afregnet. Det gav over 8.000 kroner, hvor man så deler i port. Så det er næsten noget af det, der giver allerbedst, det er, hvis der er nogen, der vælger at bruge ens billede uafregnet. Hmm. Det er interessant. Hvad hedder det? Vi er faktisk ved at være igennem. Altså, det der med, at du og jeg nogle gange diskuterer lidt, hvad er et godt billede, og jeg har jo altid drillet dig med, at det skal være præcis fra den ene ende af fisken til den anden, og det skal alt sammen være skarpt, og hvis ikke det var den rigtige forårsdragt, den havde den fisk, så var det ikke et godt billede, og jeg skal komme efter, det skal jeg. Omvendt, så har du jo drillet mig med, at det skal helst være en lille bitte smule på hovedet, og en lille smule udskarpt fra den ene ende til den anden. Men altså, i denne her henseende, så kan vi jo spørge dig, hvad er et godt billede, når vi taler billeddatabaser? Hvad er nogle af de billeder, du har solgt? Hvad er det, der sælger bedst? Det er åbenbart ikke en øjensnegle, kan jeg høre. Nej, det er jo for eksempel fisk. Noget af det, som er op for tiden. Og der er jo sæson for stenbider, der er sæson for torsk, der er sæson for sild, der er sæson for hornfisk, ørder, laks, tango. Der er faktisk sæson for fisk. Ja, det kan man godt sige. Så det er altså det er fisk, og det er havmiljø, og om sommeren, hvis der er mange vandmænd, eller der er mange brandmænd, så ryger der som regel også nogle billeder af de motiver. Men som jeg startede med at sige, altså man kan ikke rigtig forudsige, at man har taget et, synes man selv, flot billede, og så bliver det solgt. Og så nogle gange, så har man taget et billede, hvor man tænker, skal det? Okay, så ryger den alligevel. Så bliver det solgt. Så i min optik er der ikke nogen logik. Det handler om, hvad kunden vil have. Der har vi ikke kunnet spore os frem til, hvad logikken er. Andet end alt kan sælges. Selvfølgelig, hvis det, altså, det skal teknisk være i orden. Ikke? Men ellers alt kan sælges. Prøv at kigge på det her billede. Altså det, jeg forstod på det, det var jo, at der er jurister ansat på Scanpix. Så du skal faktisk ikke rigtig, altså medmindre du selv finder billedet, men altså er der nogen, der søger for jer? Vi har noget, som hedder Copyright Agent, som laver noget søgning. Men jeg plejer at sige, at ligesom at man selv er ansvarlig for at tjekke sin lønseddel, for at man har fået den korrekte løn, så kører lige de solgte billeder igennem for at se,
om billedet er blevet brugt flere gange, fordi der er nogle journalister, som gør det, at de downloader billedet, og i og med, at du downloader billedet, så genererer du så også et salg. Men hvis du så gemmer det billede, og så har du måske en måned efter en artikel, hvor du kan bruge det samme billede, bare i en anden artikel, så knalder du det billede ind. Det må man ikke. Så skal du downloade billedet en gang til. Og der er der altså nogle medier, som er, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, men arbejder i hvert fald efter en metodik, som gør, at de får lige en ekstra hilsen for os af. Og hvis du ikke selv sørger for det. Det må være dykkermagasiner. Nej, det er pressen. Det er pressen, det er dykkermagasiner. Ja. Så der er nogle teknikker, hvor man kan gøre det. Det er ikke særlig svært. Det er lidt tidskrævende. Men man kan godt tjene 1.000 kroner på en aften. Ved at sidde og kigge efter sine billeder. Ja, ved at sidde og arbejde med det her. Yes. Så du har heller ikke nogen... Nu ser du der med billeder, der ikke er blevet solgt. Det har du ikke ligesom en statistik over, hvad skal vi lade være at holde os til. Du siger, at makrobilleder, det er ikke rigtigt det. Det er vildt. Nej, det er det ikke, men altså, jeg elsker makrobilleder. Jeg tager så kun makrobilleder under vand. Altså, jeg har stoppet med at tage makrobilleder af fluer og myg og edderkopper osv., fordi det er der ikke noget salg i. Så det gør jeg ikke. Men altså, under vand tager jeg makrobilleder, men over vand, det gider jeg ikke at bruge min tid på. Nå, men du sælger lidt makrobilleder under vand indimellem, så? Ja, det gør der. Nå, så er der håb derude. Der er håb derude. Ja. Lars, skal du ikke lige slutte af med at fortælle, hvor mange billeder du har liggende inde i Scanpix? Der er lidt over 29.000. Og cirka 35.000 på. Ja, og hvor der er cirka 3.500, der er under vandet. Bum. Vildt. Jeg ved jo, hvor lang tid det tager at færdiggøre sådan nogle billeder til når de skal afleveres til en kunde, så det må være cirka det samme. De er alle sammen været igennem redigeringsmøllen. De har alle sammen været igennem redigeringsmøllen, og de har alle sammen blevet tekstet, så jeg tror, at der ligger et pænt stykke over 2.000 timers arbejde. Altså, det er jo så også fra 2003 til i dag, ikke? Altså på 18 år. Men, okay. Og når man gør op, at en arbejdsuge på 37 timer, du arbejder 52 uger om året, så giver det 1924 timer, så det er sådan mere end et årsværk, der er brugt. Udover at jeg har arbejdet ved siden af. Og så har jeg også været ude og optage billederne og køre tid frem og tilbage og så videre. Så. Men det er jo heldigvis det, der er vores passion, og det er jo egentlig i virkeligheden det, der er pointen. Det er, at vi sidder med de her billeder allerede og gerne vil have noget ud af dem. Og jeg kan jo fortælle jer alle sammen, at jeg tror, at Lars han har en, og det nu kan være, at jeg lige skal lukke for hans kamera og mikrofon. Jeg er ret sikker på, at Lars han har en aftale med sin kone om, at det han tjener på den her måde, det må han bruge over ved mig. I hvert fald så ved jeg, at Lars han bruger de her penge, som du tjener på det her, som ekstra som lommepenge til at købe fotografer. Jeg ved, at du har nogle ekstremt fede lange telelinser til at lave fugle med og sådan noget. Altså, det har jeg jo ikke engang råd til at købe, så jeg tænker, altså de penge må jo komme et sted fra. Så du har tjent nogle penge på det her. Jeg har brugt penge igennem måneder til at investere i professionelt udstyr, ja. Ja. Og du, Lars, jeg har meget udstyr, men Lars, han har meget udstyr. Så jeg ved, der kommer lidt igennem. Det ved jeg. Godt. Hvis ikke der er nogen af jer derude, der har nogle supplerende spørgsmål til Lars, så tror jeg, at Lars, jeg vil sige tusind tak. Vi har jo talt længe om, at vi skulle lige vende den her dialog omkring, og jeg må jo blankt erkende, jeg synes, det er fornuftigt, at man ikke fører sine billeder væk, men lægger dem ind i sådan en database. Og hvis det kun er 50 kroner alligevel, at det koster for et tankbillede, så kan det være, det er sådan, det er. Jeg tror dog også, at mere avler mere, og jeg tror også på, at venlighed gør, at nogen måske sammen med et venligt ord kunne risikere at komme tilbage som gode kunder en anden gang. Det fungerer i hvert fald sådan i alle andre henseender. Så hvorfor skulle det ikke også gøre det i undervandsfoto? Men jeg kan absolut godt lide ideen i, at man lægger sine billeder ind sådan et sted her, og at man måske er fælles om, at når man får sådan en henvendelse og siger, jamen altså, vi har faktisk vores billeder i den her database. Så jeg kommer med en tilføjelse, Lars. Ja? I forhold til databasen, det gælder om, det er at være kreativ og tænke ud af boksen. Og jeg har lavet rigtig, rigtig mange forskellige billeder, også sådan nogle, hvor måske nogen synes, det er da godt nok tosset. Men noget af det,
vil nok sige, mest spektakulære, jeg har lavet. Det var i, jeg tror, det var i 96, hvor at, vi havde en hård vinter, og der var jeg nede i Køge og isfiske med en kammerat, og vi fiskede faktisk i åbassinet, fordi der var så tyk is på, så man kunne fiske der. Og der fangede vi aborre, og jeg havde også taget min tørdragt med, og mit Nikonos 5 med min 12 mm fiskeøje. Og så fik han så en aborre på, og så hoppede jeg så i dragten, og fandt en pæl, hvor jeg fik banket et hul, så jeg kunne komme i, og kameraet med, og så bandt jeg et snor i flasken og snor i pælen, og så tog jeg lige kompasretning, ja, det er den vej der, og ned under vandet og hen. Og der tog jeg så et billede af ham, Martin hed han, vi kan lige prøve at se det her en gang. Og der har vi her. Der tog jeg det her billede. Det er så et scannet dias. Det er faktisk et af de billeder, jeg har fået solgt en hel del gange, hvor at jeg ligger lige ned under isen, og der var krubbert på himlen, og så er han altså ved at hive en abor op igennem isen. Så altså, der er mulighed for en masse kreativitet under vandet, hvor man kan kombinere det med alle mulige andre ting. Jeg har også tidligere fotograferet en del babysvømning. Det er der også nogen, der er vilde med. Så altså, intet er for stort, intet er for småt. Det er kun et spørgsmål. Og jeg kan også huske, du fortalte, at du hver en gang om året, så trak du en søgeliste fra systemet med, hvad der er blevet søgt på. Og så tager I alle de ord, der er blevet søgt på, og så gik du baglæns, så fandt du ud af, at der var mange, der søgte på får. Er det rigtigt? Så gik du ud og fotograferede en hel masse får. Er det rigtigt? Nej, det er nok noget, du har drømt. Har drømt? Men altså, okay. Ja, det tror jeg nok, det er noget, du har drømt. Men er det ikke rigtigt, at du har brugt søgemønstrene til at lave billeder på med? Jo. Altså, du kan jo gå ind her, og så kan du søge på forskellige ting og sager, og der er nogle ting, man kan søge på. Der kommer overhovedet ikke nogen hits frem. Og I så jo før, at der var 80 millioner billeder. Der er nogle billeder, som er sådan nogle helt banaliteter. Det findes ikke i bureauet. Nej, men altså, det er jo en vild søgning at begynde at skrive altså æderkop imellem to stykker papir kvæst af pen. Det er der nok heller ikke nogen, der har lavet billeder af, vel? Min point er, kan man regne baglæns, og så kan man gå ind og få en liste over det, kunderne har søgt på. Sådan, at man kan se, hvor mange... Det ligger inde hos bureauet. Det er, hvad hedder det, sådan nogle kernedata, som de har, og jeg ved ikke, hvor meget de deler dem med fotograferne. Vi fik lidt at vide her, det vi holdt generalforsamling for en måned. Jamen, det var det, jeg kunne huske, at jeg sagt, at de til generalforsamlingen havde fået at vide, at det ville være en god idé at gå ud og lave nogle billeder af de ting. Ja, altså det er bureauet har... Det er jo bureauets interesse, at supplere billeder til efterspørgselen. Ja, men altså noget af det, hvad skal man sige, helt outstanding, jeg har lavet, det er, at jeg med piloten har været ude at flyve, når det er mørkt, hvor vi har været inde over København og lavet luftbilleder, når det er blevet mørkt. Og det er vi stort set de eneste, der har billeder af. Og sidste år, da coronaen startede, der var vi også ude og flyve over København om dagen. Og der havde han sagt piloten, at hvis vi var heldige, måtte vi komme ind over Københavns Lufthavn. Og det kom vi også, og der fik jeg så luftbilleder af den der lange kolonne af SAS-fly, der holder på en lang stribe. Og det er jeg vist den eneste, der har billeder af i bureauet. Skal jeg prøve at se her. Men er det blevet solgt? Ja, der er blevet solgt for flere af den. Vi kan se billedet her, ikke? Der holder de en lang kolonne. Husk at dele. Det skal vi så også lige huske her. Ja. Og så skal vi lige herover. Vi kan se den der. Der kommer... Du bliver lidt af en hej til det her system. Vi skal lave nogle flere fordrag. Ja. Så der kan man se, der står de alle sammen der. Altså, jeg har altid drømt om at få lov til at fotografere Københavns Lufthavn fra luften af. Og få en mulighed for at få... Altså, jeg er den eneste i bureauet, der har det slags billeder. Der er masser, der har fotograferet dem hernede fra jorden af. Der er ingen, der har fotograferet dem fra luften af. Og man kan sige, corona, det er noget, vi kommer til at snakke om de næste mange, mange, mange årtier. Ja. Og det her, det er jo det historiske billeder.
Og det er det, det gælder om. Og man kan sige, sker der et eller andet i en eller anden landsdel, naturkatastrofe, hvad ved jeg, hvor at, det kan få et ekstra sweet ved at være fotograferet under vandet, eller et splitbillede eller noget, ikke også? Ja. Kom ud og gør det, og upload det, så skal det nok blive solgt, hvis det er teknisk i orden. Ja. Det er ikke sikkert i tvivl om. Okay. Super, Lars. Jamen, tak for en god runde og informativt foredrag. Det lykkedes os også at samtale en hel time uden at skændes synderligt i hvert fald. Det var heller ikke dårligt. Måske var det noget med ølet at gøre. Skål derude. Jamen skål, jeg har stadig mere kraft tilbage. Mm. Yes, og med de ord så siger jeg tak for i aften. Så håber jeg, at jeg ser så mange som muligt her igen her næste uge. På tirsdag kl. 19.30. Til en ny omgang live, det er Tina Hindahl, der skal igennem og vise nogle billeder af sin rejse fra pur ung, uerfaren undervandsfotograf, måske ikke pur ung, men i hvert fald pur uerfaren undervandsfotograf, og til det mega medium, hun jo er i dag. Nu tager jeg selvfølgelig lidt strøm på det hele, men hun er jo blevet rigtig dygtig på meget kort tid, og det er det, vores serie, som hedder The Next Step, handler lidt om. Så Tina er en del af det, så fortæller vi noget om, en af emnerne bliver GoPro. Hvordan monterer man simpelthen sin GoPro nemmest muligt, når man er ude? Der er mange forskellige muligheder, mange forskellige dimser, gadgets. De ting løber vi igennem, og så ud over det, så har vi interview med Tobias Friedrich og de her plugins til Lightroom, så jeg håber, det bliver en rigtig spændende aften. Jeg håber, I ser med, og det håber også, du gør, Lars, og så håber jeg, vi ses til oktober. Og hold øje med det hele, så skal jeg nok sørge for, at der ligger information derude. Husk at melde jer på den der Liverpool-tur til november. Det er bedre at komme ind og få sig signet op nu, så jeg sikrer jer en af pladserne. Okay, tak for i aften, Lars. I lige måde. Super. Ha' det godt derude.